Hey, kan du give mig et like på Instagram? Lad mig være. Funny Andy. Kom nu, mand. Kom nu. Så like mig dog, mand. Det startede med, at jeg begyndte at eksperimentere med forskellige sociale medier. Facebook og lidt Instagram. Alle gjorde det jo. Og det var bare en gang imellem. Men så begyndte jeg at komme i kreds, hvor at folk nærmest ikke lavede andet. Og nu er det ude af kontrol. Kom nu. Der er sgu en flot avocado, mand. Giv mig nu et like, mand. Jeg har prøvet at slette mine apps, men hvis der går for lang tid, uden jeg får nogen likes, så kommer abstinenserne. Hej, det er mor. Mor, kan jeg ikke få dig til at gå ind og like mit profilbillede? Det har jeg allerede været inde og like. Kan du ikke få far til at gå ind og gøre det? Min skat. Så fuck dig, mor, hvis du ikke vil hjælpe mig. Fuck far også! Jeg kan også finde på at lyve mig til nogle hurtige likes, men det er overhovedet ikke nok til at holde mig kørende. Altså, der skal noget meget stærkere til, så nu er jeg blevet USB-stik-narkoman. Vi skal ned til min pusher hernede, en jeg er med på dark web. Han har de reneste likes. Hey. Hvad kan jeg få for en kvart bitcoin? Du kan få 16 GB almindelige likes. Eller 8 GB hjerte. Giv mig almindelige. Giv mig tomler. Er de rene? Det er helt clean. Jeg skal ikke have virus. Det er helt clean. Tag dem. Okay. Jeg vil bare ønske, at jeg ikke var afhængig af det her lort.